Skal du have. Og fra den konservative leder til Socialdemokraternes leder. Helle Thorning-Schmidt præsenterer nemlig i dag sin plan for, hvad der skal ske de første 100 dage som statsminister, hvis hun altså overtager Lars Løkke Rasmussens job på fredag. Det sker i Politikens søndagsavis. Når valget er overstået, er der 100 dage til juleaften, og Rød Bloks statsministerkandidat præsenterer en liste over, hvad hun vil bruge dagene til, hvis hun vinder valget. Og foruden den meget omtalte betalingsring og boligpakken, så vil hun blandt andet bruge de første 100 dage til at etablere en tolærerordning i de yngste klasser. Alle skoleelever, der begynder i 0. klasse efter sommerferien, skal have to lærere eller en lærer og en medhjælper. Helle Thorning-Schmidt vil også hæve den kriminelle lavalder fra 14 til 15 år, og så vil hun også redde SU'en, så det såkaldte fjumreår, som den nuværende regering er ved at fjerne, fastholdes. Og så vil hun sætte gang i væksten ved blandt andet at fremrykke offentlige investeringer og omfordele erhvervsstøtteordninger. Og netop Helle Thorning-Schmidt og Lars Løkke Rasmussen, de mødes til en fælles mindehøjtidelighed om 3 timer